Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver mit 7. eBay haul. Det er så sindssygt, så mange af de her videoer, jeg laver, men for hver gang jeg laver dem, elsker I dem endnu og endnu mere, så selvfølgelig bliver jeg ved med at lave dem. Jeg har så mange pakker, jeg har 10 pakker til jer i dag, hvilket er virkelig mange, så den her video bliver højst sandsynligt super lang, men jeg håber virkelig, at I vil nyde den, og at I vil følge med. Og husk at like den her video, hvis vi har flere i fremtiden af de her eBay hauls, og ellers synes jeg egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her video. Så det første, jeg vil tage, det er sådan en her forholdsvis stor pakke, som jeg... Oh my god! Det her er et par shorts. Okay, jeg vil gerne lige hilse at sige, at de her shorts er ikke fra eBay. Det troede jeg, de var. De er fra noget, som hedder AliExpress. Jeg vil også linke dem her nede i beskrivelsesboksen, som jeg vil gøre med alt det andet. Men de her er fra en hjemmeside, som hedder AliExpress. Det er igen også sådan noget kinesisk-agtigt, ligesom eBay. Selvom eBay, jeg tror faktisk oprindeligt, det er fra USA. Men det er også lige meget. Men det her er sådan nogle her shorts. Og jeg håber fandme, jeg kan passe dem. Ellers er det fandme sur røv. Men de er fandme seje. Jeg bestilte mine i størrelse medium, hvis der er nogen af jer, der vil vide det. Men fuck, hvor er de fede. Jeg håber virkelig, de sidder pænt. Men ja, jeg tror, jeg har betalt 120 kroner for dem eller sådan noget, hvilket er over den der 12-grænse. Så det vil sige, at jeg kunne risikere at få 12 på, men det har jeg heldigvis ikke fået, hvilket jo er mega fedt. Men jeg er sindssygt glad for dem. Jeg synes, de er så fede, og jeg glæder mig helt vildt meget til at prøve dem på. Den næste, jeg har, er sådan en her lidt mindre en, og jeg tror, at denne her er 2 neglefile. Ja, det var det. Okay, så det her er... Jeg tror ikke, man kunne købe en for sig selv, så jeg købte bare 2. Men det er egentlig bare sådan en, som skal gøre ens negle sådan der pænere. Der er sådan 3 eller 4 forskellige sider, hvor den sådan fortæller en, hvad man skal gøre. Men i hvert fald, så er det bare sådan nogle her neglefile, og jeg tænkte bare, at de vil være meget grinere, når sådan prøve af og finde. Det næste, jeg har, er endnu en lille ting, og jeg tænker, at det her måske er et smykke, nogle øreringe, et eller andet. I hvert fald noget småt, tydeligvis. Okay, jeg hentede lige en saks, fordi at, jeg kunne ikke lige få den åbnet, så jeg håber ikke, at jeg klipper noget i stykker nu. Det her, det er en nøglering, som er en guitar. Jeg vil gerne have, at det var en ukulele, men den er mini. Den ser bare sådan her ud. Jeg synes bare, den er grineren, og jeg tænker bare, at jeg skal have den i min nøglering. Jeg synes bare, den var sej, og at, ja, jeg ved ikke, hvad den er lavet af. Sådan noget stenagtigt. Jeg synes bare, den er mega cool. Det er sådan en her, bare sådan en guitar. Det næste, jeg har, er igen sådan en her lille ting. Der er ret mange små ting i den her. I det her eBay haul, men jeg har også nogle ting, som er sådan lidt større, som vi kommer til at se senere. Men yes. Oh my god, jeg vidste ikke, jeg havde bestilt dem her. Det er altså nogle her lyserøde øreringe, som lidt er formet som et hjerte, og så er der sådan nogle frynser på. De er faktisk super søde, synes jeg. De er mega søde, sådan forholdsvis enkle, men alligevel sådan meget specielle. Det næste, jeg har, er denne her, og jeg har ingen idé om, hvad det her er. Wow. Hvad man skal passe på, tror jeg. Det er en rainbow highlighter. Oh my god. Oh my god. Seriøst. Det her er ikke den originale rainbow highlighter. Det her er bare en eller anden, jeg bestilte på eBay. Den kostede sådan. Den er bare i sådan en her. Jeg troede, at den ville være i en beholder, men den er bare i sådan en her magnetisk ting. Så det vil sige, at jeg skal have sådan en magnetisk plade til den, hvilket jeg ikke har. Men i hvert fald, her har vi den. The Rainbow Highlighter. Den er mega sådan hård, mærkelig, men den er super pigmenteret. Den er sej, og den er jeg mega glad for, fordi... Ikke fordi jeg tror, at jeg rigtig kommer sådan der til at bruge den eller noget. Jeg synes bare, at den er super grineren, og det er bare sådan en make-up ting, at hvis man elsker make-up, så bliver man nødt til at eje sådan en her-agtigt. Sådan, eller det gør man jo ikke, men jeg synes bare, det er sjovt, så ja. Den næste, jeg har, er sådan en her kæmpe en, som jeg ikke har nogen idé om, hvad er. Den er sådan ret sjov at trykke på, men den er bare sådan, ja, jeg har ingen idé om, hvad det skulle være. Men det her er en fake version af Moonchild fra Anastasia Beverly Hills. Det er deres glow kit. Og jeg ved godt, ja, den er fake. Men jeg tænkte bare, jeg bliver nødt til at teste det her af. Jeg bliver nødt til at vide... Virker det? Jeg har ikke deres originale, men altså, jeg har det sådan lidt, man kan godt mærke, om det er god eller dårlig kvalitet det her. Og ærligt, så går jeg ud fra, at det er dårlig kvalitet, men jeg blev simpelthen nødt til at prøve det. Jeg tror, jeg har givet 30 kroner eller 20 kroner for den her. Og den ligner jo forholdsvis godt.
Indpakningen er super flot og sådan glitrende, som I kan fornemme. Så hiver man den her af. Og ej, hvor er den flot. Okay, allerede nu. Man kan godt mærke og se på den, at den ikke er ægte. Altså, det kan man jo godt. Og man kan også godt fornemme på det hele, at altså, den er dårligere kvalitet. Og man kan godt mærke, at den her ryg er sådan lidt anderledes, end hvis den havde... end hvis man havde betalt sådan 500 kroner for den, fordi det er det, den koster. Den lugter decideret af sådan brændt eller andet. Prøv at lugte. Den er ulækker, ikke? Den er fandme klam. Okay, første ting. Den lugter rigtig meget af sådan, at der er en eller anden, der har sat ild til den, og så slukket den igen. Agtig. Okay, shit, den er pigmenteret. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det der. Altså, den er virkelig pigmenteret, så det er ikke, fordi den er sådan dårlig eller noget. Ej, hvor er den flot. Okay, så pigmenteret er den heller ikke. Man kunne godt fornemme, at der vil være stor forskel på, om man betalte 500 kroner for den, eller om man betaler 20 kroner for den. Men jeg har det sådan lidt ærligt, ikke? Ja, jeg vil gerne have den originale. Men lige nu, der har jeg den fake. Og jeg har egentlig ikke noget imod, at den er fake. Især om, jo, det har jeg egentlig. Fordi jeg støtter ikke op om sådan noget, og jeg kommer nok heller ikke rigtig til at bruge den. Men det næste, jeg har, er sådan en her stor pakke, og jeg tror, at det er et computer cover, altså sådan et sleeve-agtigt. Ja, det er det. Jeg bestilte bare et i sort, fordi at det havde jeg virkelig brug for. Jeg har altid, eller ikke altid, men jeg fik, da jeg blev 13, tror jeg, et computer cover af min mormor og morfar i fødselsdagsgave. Og det endte med at gå i stykker, så nu har jeg bare bestilt det her på eBay, og fuck, det bliver hurtigt beskidt. Man kan allerede se det her, der glimmer fingre på, hvad jeg lige har åbnet. Det lugter også lidt sjovt, det her. Men jeg har det sådan lidt, det er bedre end ingenting, og det har kostet mig sådan 20-30 kroner, tror jeg. Så det er jo ikke fordi, at jeg forventer alverden af det, og det er for helvede bare et computercover. Jeg skulle bruge et, og så fandt jeg et på eBay helt vildt billigt. Så det er ikke fordi, det er noget specielt, men det er bare et computercover, og jeg havde brug for et. Det næste, jeg har her, det er en vandflaske, kan jeg allerede se og mærke på formen. Jeg glæder mig helt vildt meget til at teste den her af og ligesom vide, finde ud af, om den er vandtæt, eller hvad man kan sige, altså om den er tæt, om den kan holde. Den er super cute. Okay, så den er en wannabe af de der, man kan få i Danmark, som koster sådan 100 kroner. Jeg tror, jeg betalte 10 kroner for den her. Der er en lille hank her, og så kan man dreje den her. Og så har vi vandet hernede. Der er sådan en sjov tingling i. Den skal lige ud. Og så hernede står der bestseller. Ikke at det er noget, man lægger mærke til. Men den ser super fin ud. Og det virker som en rimelig god vandflaske, tænker jeg i hvert fald. Jeg tror, der kan være 500 ml vand i den, hvilket er en halv liter. Det er super fint, super praktisk. Jeg synes, den er helt vildt flot. Og den er sådan set alt, hvad jeg havde forventet. Jeg havde ikke forventet mere eller mindre af den. Jeg tænker, at hvis I godt kunne tænke jer at se det, så har jeg tænkt mig i fremtiden at lave sådan en video, som hedder ting, jeg stadig bruger fra eBay. Fordi I ved, jeg har lavet så mange eBay hauls, og jeg har modtaget så mange ting. Og der er rigtig mange af tingene, som jeg aldrig bruger. Så jeg tænker, at det kunne være meget sjovt at lave en video med ting, som jeg rent faktisk stadig bruger, som jeg bruger i min hverdag, som jeg har stående fremme på mit værelse, som fungerer for mig, og noget, som jeg kunne finde på at bruge igen, eller købe igen, hvis det gik i stykker, eller jeg brugte det op, eller whatever. Så hvis I vil se det, må I meget gerne skrive det ned i kommentarboksen, for jeg tænker egentlig, at det kunne være en meget god idé sådan der, at lave en video med ting, jeg stadig bruger fra eBay. Men jeg synes, at den er super fin, og ja, det var bare, hvad jeg havde forventet. Jeg har to pakker tilbage nu, to små pakker, og jeg starter bare med den ene her. Hvad er det her? Okay, det her, det er sådan nogle... jeg tror, at det her er sådan nogle masker. Sådan nogle, enten er det til under øjnene, eller også er det til næsen. Det kan jeg faktisk ikke huske. Men det har sådan lidt en sjov form. Jeg ved ikke rigtigt, om det er til under øjet, eller om det er til næsen. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Ja, den er til næsen. Så det er sådan nogle her... tingelinger, man putter på næsen, de sidder fast på sådan noget her. Hvad gør man så egentlig? Så tager man den af her, og så er der sådan noget klister, og så tror jeg, man piller klisteret af. Og så skulle de gerne være fugtige indenunder eller et eller andet. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvordan det her fungerer. Men det skulle være sådan nogle næsemasker, som skulle fjerne hudorme eller et eller andet. Jeg ved ikke præcis. Jeg synes bare, det var meget sjovt. De hedder sådan der Raylans eller sådan noget. Ja, Raylans. Den sidste pakke, jeg har her, har jeg ingen idé om, verden er sådan mærkeligt trekantet på sådan en sjov måde. Så det bliver meget spændende at finde ud af, hvad er. Hvad fanden er det her?
Oh my god, det her, det er super klamt, men super smart, og jeg har glædet mig så meget til at prøve det her. Det er sådan nogle, man bruger til at fjerne hudorme med, og jeg ved godt, det er super ulækkert. Men det er sådan nogle små kroge, og så kan man sådan der, jeg ved ikke, om I har set sådan nogle bumsevideoer, men det egentlig er det her, det er, at man sådan der presser dem på, og så skulle ens hudorme sådan der komme igennem og komme ud af ansigtet, og så er det lidt creepy, men på den her er der så sådan en knivagtig, som jeg ikke lige har tænkt mig at bruge. Og så her er der sådan en skål med et hul i os. Men det jeg basically nok kommer til at bruge, det er de her to, som er sådan nogle kroge-agtige, som man bare sådan der presser med. Det var alt for den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Hvis I gjorde, må I meget gerne huske at give den et kæmpe thumbs up. Og som sagt, hvis I vil have en af de der videoer, hvor jeg snakker om ting, som jeg rent faktisk stadig bruger, som jeg har købt på eBay, må I meget gerne skrive ned i kommentarboksen, for jeg synes faktisk selv, det kunne være en ret grineren video at lave. Hvis I ikke allerede abonnerer på min kanal, så husk at gøre det nedenunder, og også meget gerne tryk på den der lille klokke, sådan så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video ud. Og udover det, er der egentlig ikke så meget andet at sige, end at vi forhåbentlig ses meget snart igen. Hej hej!